Hej og velkommen forbi. Jeg er utrolig beæret over, at du er stoppet her hos mig. Smertecoaching handler overordnet set om at skabe et stærkt mindset og få opbygget nogle kompetencer til at leve et liv med smerter. Og måske har du været forbi rigtig mange behandlere, det er der en ret stor sandsynlighed for, uden at du egentlig har oplevet, at det har hjulpet dig. Jeg tilbyder dig en gratis afklarende samtale via telefon eller over Zoom, hvor at du kan få stillet spørgsmål til det, jeg tilbyder dig. Du får en mulighed for at få et overblik over din situation og over de muligheder, som du har. Du får også mulighed for at stille spørgsmål til selve coachingen, til forløb og til mig og mine kompetencer. Samtidig så får jeg også en mulighed for at vurdere, om jeg egentlig kan tilbyde dig den rigtige hjælp, eller om du skal henvises til nogle andre fagfolk. Så gå ind online og book en gratis afklarende samtale, din vej mod bedring samtale, og du kan starte din rejse allerede her med at få et lille overblik over, hvad dit næste skridt det skal være. Jeg glæder mig til at snakke med dig.